Jeg sidder her og læser, at biler og kulkraftværker og ammoniakdampe fra landbruget hver år koster 3.400 mennesker livet. Det er satme meget. Det svarer til, at alle beboerne i Malling dør i løbet af et år. Skal vi lige lade den stå et øjeblik? 3.400 mennesker. Og seniorforsker Jørgen Brandt fra Danmarks Miljøundersøgelser siger også, at den mest dominerende faktor er landbruget. Jeg var godt klar over, at bønderne sviner vores vandløb til, pøser gift ud i vores grundvand, og i øvrigt lader deres dyr skide på miljøet. Det kan man jo lugte. Men at bøndernes gyldelugt også var pissefarligt, det var jeg ikke klar over. Landbruget. Og så hørte jeg i radioen en samtale med Niels Jørgen Petersen, landbruget. Han er formand for en organisation, der hedder Landbrug og Fødevare, som skal lave propaganda for landbruget. Hør lige her. Vi ved jo ikke helt bestemt, hvad er det, der skal til for at give en god økologisk tilstand i vores vandløb og vores fjorde. Det synes jeg faktisk er meget vigtigt, at man bruger noget krudt på at få fundet ud af, hvad er det, der skal til. Man er jo ikke 100% sikker på, at det er kvælstof, der skal, så derfor... Men... Så det handler jo lidt om, at vi er ved at regulere i blinde, og det er rigtig farligt, hvis vi skal lave målrettet regulering. Så trækker vi lige koblingen ind der, Niels Jørgen Pedersen. Selv studieværten Niels Krause Kjær, der har været pressechef for både Per Stig Møller og Pia Christmas Møller, er ved at få et følge galt i halsen. Ja, man tror den næsten ikke, men vi hørte det lige igen. Ja, vi ved jo ikke helt bestemt, hvad er det, der skal til for at give en god økologisk tilstand i vores vandløb og vores fjorde. Det synes jeg faktisk er meget vigtigt, at man bruger noget krudt på at få fundet ud af, hvad er det, der skal til. Man er jo ikke 100% sikker på, at det er kvælstof, der skal, så derfor... Så det handler jo lidt om, at vi er ved at regulere i blinde, og det er rigtig farligt, hvis vi skal lave målrettet regulering. Så trækker vi lige koblingen ind der, Niels Jørgen Pedersen. Ja, ikke sandt? Og der findes heller ikke beviser for, at tobak er farligt, eller at USA har været på månen. Men nu har vi så til gengæld bevis for, at bønderne er nogle manipulerende, grådige og ubegavede folk. Og nu vil disse stakkels fattige, udsultede og naturglade bønderkale også støtte visse partier med 3 millioner kroner i hårde kontanter. Husk lige på det næste gang, du ser en valgplakat. Og spørg dig selv, hvem har betalt for den? Har du?